Vi skal arbejde sammen som mennesker, for ellers så fungerer sådan et projekt ikke. Det er alt for stort til. Altså for os, der er tillid meget den her med, at vi kan trykke hinanden i hånden, og så kan vi blive enige om, at alting ikke er perfekt, men at vi finder en løsning sammen. Og det er rigtig, rigtig vigtigt for os, at vi ved, at vi støder på, fordi det kan vi se. Vi støder altid på, at vi ikke kunne gennemtænke alt i et projekt på forhånd. Det vil sige, at der vil komme de her gaps, så er det altså vigtigt, at vi kan snakke om dem, og vi kan finde en løsning, uden at det skal blive en, jeg slår dig i hovedet, du slår mig i hovedet, og vi skal sidde og kæmpe, men at vi stille og roligt, blødt kommer videre. Og der er Konica Minolta rigtig dygtige til at fjerne de her sten og sørge for, at vi finder nogle pragmatiske løsninger sammen.